Okay, prøv her. Okay. Jamen, PDB her, længe siden for satan. Bare ud for at lave en lille smule reklame og sige, selvom jeg lovede i Action Speaks og den andet lort, at den nye plade stadig beskidt skulle være ude i januar og februar, så er den som bekendt overhovedet ikke droppet endnu. Jeg håber lidt, at der stadigvæk er nogen, der tjekker op for, hvornår fuck pladen den kommer med. Hvis vi er heldige, så rammer den plade meget, meget snart. Fordi den er sådan set færdigindspillet. Den mangler bare alle de latterlige smårettelser. Men tjek op for pladen. Jeg var rigtig glad for den her gang. Den har krævet en satans masse blod sved den her gang. Jeg har alle mulige gæsterapper på den. Jeg har Kat, Benja, LOC, PV, alle mulige folk til at lægge vers på den. Jeg har beats af Lux, Adam Sampler, Farfel Lion, Jake One fra USA, MB fra Looptube, alle mulige folk. Cuts af DJ Static, alle mulige ting. Jeg har virkelig bare prøvet at lave så god en plade, jeg fucking overhovedet kunne, og det har kostet en hel masse tid, og det har forhåbentlig affødt et resultat, som jeg håber, nogen af jer kan overskue. Så det eneste, jeg kan sige herfra, det er bare et undskyld for, at det absolut skal tage så lang tid, og vi hiphopper, og vi aldrig nogensinde kan finde ud af at lave noget efter en ordentlig deadline. Men hvis der er nogen, der stadigvæk vil tjekke pladen, når den kommer, så bliver jeg overhovedet glad. Så big ups, stadig beskidt, forhåbentlig meget, meget snart ude.